som forreste FC Københavns spiller i kastesiden og løsner derind foran Alexander Fischer. Præcis leverance. Kusk en god position for at komme på afstand. Det er rigtig, rigtig godt sparket. Det er korte hjørne der. Og så visler netmaskerne bag svenskeren. Og se den igen her, for de egentlig lå indkastet ikke specielt godt. De er bare godt positioneret i anden omgang her. Ja, han ser den sent, så man kan se det. Tutu. Nikolaj Jørgensen for første gang. Retvendt i boldbesiddelse. Godt indlæg ind mod Santander. Hvor er det ellers et intelligent angreb. En arena, der emmer af fantastiske fodboldminder. Godt lavet af Tutu. Santander lægger den videre til Tutu. Det er smart. Ja, 1-2. Den strander lige et sekund eller to hos Santander. Men det her, det er altså vældig, vældig godt. Og Keller. Han glemmer altså at spille fodbold. Jeg ved ikke, hvad han laver. Han står og appellerer. Maxen, det er smart det her. Bag ham, Kusk. Også en god bold til Masango. Det er fin fodbold, det her. Men der var jo den her overrumplende ting, som så skaber noget overtal. Ja, det skal også være for Kusk, fordi den ikke er så god defensiv. Offside på Nikolaj Jørgensen. Hans finger hang en ind tilbage. De øvrige. Jørgensen, smarte, vinklede træk der. Jørgensen lægger den til rette for Augustinsson. Og Tutu! Og det er en tunnel på Nikolaj Poulsen, der sætter chancen op til syvende og sidst. Ja, det er så godt set. Også et godt touch af Tutu. Så får flyttet bolden væk fra Andersen. Men lige på sin nedfald her, og det er et godt spark af topscorer. Tutu. Igen godt lavet af Josef Tutu. Kusk, den bliver rettet af! Det er godt. Og det er heldigt. Jeg kan ikke lige se, hvem det er, den strejfer af det. Mads Finger, nummer 13 der. Nej, det er det ikke. Det er 11 Maxen. Det er den grønne støvlesnud. Den går via